fra verden. Og det er, at vi har en sanglej. Det er meget i tråd med de andre aktiviteter. Så I får lige alle sammen udleveret sådan en her. Tak. Og... Vinderholdet er det runde. Vi er med! Ja, er I med! Vi er med! Ja, du burde ikke tage munden for fuld. Det er utroligt, at du ikke kan være stille lige i øjeblikket. Kender du den dag? Ja, det er lidt for godt. Den er tøj, ingen og fisk. Og det var jo tæt løb, så vi blev nødt til at sige, at det blev uafgjort.